huske at tage på side om. Så er det klart. Og jeg ser opfylde, I må springe på dampligafserens nødtælling. Langsomt. Vi skal jo måske ikke det. Nej. Nej, jeg tager her. Jeg tænker også, hvor var den stod der bøjle eller noget? Er det ikke en, der kan bruge lige praktikanten i toksen her? Ups. Det er nerverende. Du vil godt begynde at snakke, fordi så kommer der alvor, så det er ud. Så når den er færdig, det næste kommer der, så kommer bare og fortæller om det, hvor det er det næste parti. Efter det, så tager det til nogle bold. Kom så! Koster rigtig meget. Go! Nej, for satan. Jeg tror da også, at det er kæft, det er flot. Det er fint, det der. Hold kæft, det Kommer ind over jorden, er.